Hej alle sammen. Så er Team Fish for Life i gang igen. Vi er taget ud til, Tysmølle og ud til Vandkraftsøen. Og vi skal fiske gedder i dag. Og hvis I kan se her, så er det jo simpelthen fantastisk. Og på modsatte side, der er der også et par drenge, der er gang i at prøve at se, om de kan fange noget. Men indtil videre, så ser det ikke rigtig ud til, at de fanger noget. Gør det det? Nej. Vi har vores stænger her. Og ja, der er heller ikke rigtig noget. Ved du, Madsen? Nej, der er sgu ikke rigtig noget. Nej. Så tager vi noget hyggeligt sheltertur bagefter. Der ligger en shelter lige oppe bagved os. Ligger der en shelter op, og vi har lavet base op med alle vores madvarer, så vi skal grille og hygge os senere. Og så kommer nummer 3, han kommer her senere. Han er stadigvæk på arbejde. Han er den sidste torsdag, han kommer med os på tur. Det gør han. Så han kommer her senere, når han er fri. Men god weekend og knæk og bræk derude. Ja, vi ses. Hej. Hej.